Så når vi skal starte med at lave en kalenderløs dekoration, starter vi med noget fix. Og det sætter vi på i bunden af skålen her, og en pinholder til at få oasisen til at holde fast. Og vi bruger en tør oasis, det er den grå oasis, den bruger vi, fordi at den er mere stabil end den grønne, som mange nok kender. Så bliver den lige delt i to, lige mål efter. Og så skærer vi den til, så den begynder at passe ned i formen. Og det kan godt være, at man lige skal prøve sig frem nogle gange for at se, hvornår den begynder at passe ned i formen. Vi skal have den til at gå helt ned i bunden, så den står helt stabilt. Så tager vi et stykke kraftig ståltråd og klipper nogle stykker af på sådan en 8 cm længde. 5-8 måske mere. Og dem tager vi 4 af. Sådan. Og så skal vi have fat i en lighter, fordi nu skal vi have lyset til at kunne sidde fast. Så vi fjerner også lige mærkerne her i bunden af lyset. Og så brænder vi i den ene ende af tråden her. Sørg for, at det bliver godt varmt. Så presser vi det ned i lyset. Og så efterhånden, som stearinen den størkner igen, så sidder tråden fuldstændig fast. Og det gør vi bare med alle 4. Og lige en advarsel til de klodsede. Man skal ikke brænde for tæt på sine fingre. Af den simple årsag, at når den her tråd den bliver rigtig varm, så har man meget, meget let ved at brænde sig, når man flytter fingrene for at få den presset ned i lyset her. Så bare lige ude på spidsen. Og så venter man lige med at gøre mere til det, at stearinen den er fuldstændig tør her i igen. Så tager vi det smukke lys og placerer midt for i dekorationen, og så sætter det fast. Så skal vi til at kigge på nogle blomster. Og til den her har jeg valgt den her smukke, lidt lilla, rødlige farveskala. Og det første vi gør, det er, at vi egentlig skal have lavet en form for en bund, og så pynter vi efterfølgende. Så vi starter med en hortensia, som vi lige kan klippe til. Og her kan vi faktisk også godt bruge bladene. Så nu har jeg lige delt dem lidt her. Og stikker så dem godt ned i dekorationen her. Så. Og hortensiaen her. Den deler jeg også lidt op. Så jeg klipper lige her, fordi så falder de af, dem som jeg gerne vil arbejde med, og så stikker jeg lige så forsigtigt dem ned i oasisen her. Man skal jo sørge for, at der er lidt at stikke med, så man skal sørge for at have noget længde på dem. Så skal vi til at pynte lidt, og der kommer vi til at bruge den her smukke sag. Klipper stilken af. Og så er de jo faktisk ret bøjelige, de her kunstige blomster, så det udnytter jeg, så man kan få dem til at se livagtige ud. Og
placere ind i dekorationen. Man skal selvfølgelig passe på med ikke at komme alt for tæt på lyset. Så. Og den her, den deler jeg længere inde også, så der er endnu mere blomster at gøre godt med. Og den her får en tur mere. Sådan der. Kigge på de her smukke orkideer. Og her deler jeg igen. Bare lige de 2 første blomster her. Og drejer lidt rundt på dem og gør dem sådan lidt, giver dem en lidt anden form. Placerer dem her. Og igen 2 blomster. Og dem placerer jeg sådan ned til den høje her. Så har vi de smukke anthurium her. Så. Drejer lidt dekorationen rundt, så I kan se, hvordan jeg er nået på den her side her. Bruger en anthurium mere. Laver den lige lidt kortere end den anden. Også for at lave noget asymmetri. Det her det er jo sådan lidt en moderne dekoration, så den skal jo ikke se alt for perfekt ud. Se, hvor vi vil have den her henne. Den vil vi have her. Og så går vi videre med noget sart lyserød, lige til at bløde lidt op. Så. Dem har jeg tænkt mig at primært bruge sådan i bunden af dekorationen, her både for at få dækket oasisen, men også fordi, at jeg gerne vil have, at bunden den har mest tyngde. Sådan. Og så har vi lige det søde lille skud her. Det må gerne stritte lidt op. Ligesom det gør i naturen. Så lige med at få den til at gøre, som man gerne vil. Sådan der. Og en smuk dahlia. Det bliver prikken over i'et her. Der klipper jeg skuddene af. Så får jeg placeret den her flotte dahlia. Og personligt så kan jeg bedst lide blomster uden blade, så jeg fjerner bladene. Man kan sagtens lade dem sidde. Det er jo en smagssag. Og så får jeg de her små søde dahliaskud til bare sådan lige at pible op hist og pist. Sådan. Så har vi en fin dekoration færdig.